Nej, hvad? Ja. I dag introducerer vi en gymnasieelevs forløb gennem uddannelsessystemet. Værsgo. Tak. Det var første skoledag, og Morten og Christian var lige begyndt i deres nye gymnasie. De var begge to meget spændte på at møde deres nye klassekammerater og den nye lærer. De kom fra hjem med vidt forskellige baggrund. Christians forældre havde begge taget en lang universitetsuddannelse og havde gode job, mens Mortens forældre kun havde sin folkeskoleafgangsprøve og var på arbejdsløshedsforsikring. Det første spørgsmål er: bestem trekant på svinkler og sider ved brug af kunstig mediciner. Da Morten ikke havde råd til at købe en lommeregner, havde han meget svært ved at løse opgaven, og han kom hurtigt bagefter. Christians forældre havde købt en lommeregner til ham med det samme, og derfor var opgaven hurtigt løst for Christian, der kom med svaret med det samme. Ja, Christian? Ja, den ene side er 4,5 cm, og vinkel er 90 grader. Meget flot, Christian. Meget flot. Ja. Læreren stillede det næste spørgsmål. Hvad hed Amerikas 5. præsident, og i hvilken periode sad han? Hverken Morten eller Christian kendte svaret på dette spørgsmål, og derfor vendte de begge tilbage til deres forældre for at få hjælp. Mortens forældre vidste det ikke, og derfor måtte han bruge lang tid på at stå svaret op i diverse historiebøger, han skulle låne på biblioteket. Tid, som Morten ikke havde, da han skulle på arbejde, så han kunne tjene penge til den lommeregner, der ellers havde fået ham så langt bagefter i matematik. Christian var heldig, da hans forældre kendte svaret, og derfor var han hurtigt færdig med lektionen denne dag. James Monroe 1817 til 1825. Det gik strålende for Christian. Hans karakter C og C, og hans fravær, det var helt herligt. Mortens fravær derimod gik i en helt forkert retning, og det samme gik karakter. De to unge mennesker skulle nu begynde i 2G. Her blev de mødt med endnu sværere spørgsmål. Kunne Morten leve op til de her krav? Læs ligningen! Det var en meget svær ligning, og igen var det meget svært for Morten at løse opgaven, da han på grund af sine udgifter til mad med mere stadig ikke havde råd til en lommeregner. Han var begyndt at komme langt bagud, blandt andet fordi de mange timers arbejde hver uge gjorde, at der ikke var plads til lektielæsning, og det kunne ses på karaktererne, der bare faldt, mens fraværet steg og steg. Til gengæld havde Christian ingen problemer med opgaven, da både han havde lommeregner og sine forældre til at hjælpe sig. Christian kom hurtigt med svaret, og læreren var stolt. X lige med 4. Christian var nu blevet en darling i klassen, mens Morten var blevet den der lidt mere bumsede type. Den næste opgave blev stillet. Hvad betyder samspilssituationer involverende spæde eller yngre personer engageret i diverse uspecificerede rekreative sysler frembringer almindeligvis de mest hensigtsmæssige resultater, så frem participanterne er indbyrdes kompatible. Flere børn leger bedst. Morten kunne slet ikke forstå opgaven, da den var formuleret i sprog, som man ikke normalt kendte til, og som ikke blev brugt i hjemmet. Derfor tog det meget lang tid at slå ordene op i diverse ordbøger. For Christian var sproget ikke fremmed, da det mindede om det, hans forældre brugte derhjemme ved spisebordet. Han kunne derfor nemt gennemskue opgaven, og derfor kom han så hurtigt frem til svaret. Den næste opgave blev spillet. Så kom Morten og Christian i 3.G. De havde begge to set meget frem til den studietur, de skulle på, hvilket gjorde, at Morten måtte arbejde lidt mere og igen lægge lektierne på hylden. Det resulterede i et stort fravær, og Morten var flere gange til samtale med studievejlederen. Så blev de stillet for den første opgave, 3.G. Hvad hedder formanden for Københavns Universitets bestyrelse? Christians mor havde gået på Christianshavns Universitet, og derfor kendte hun svaret. Men Morten havde problemer med spørgsmålet, da de ikke havde råd til internet derhjemme. Bodil Nyborg Andersen, tidligere formand for Nationalbanken, direktørformand. Wow, Christian, det var så flot. Endnu en gang fik Christian et 12-tal i møde, mens Morten var bytte et tal ud med et 0 og fik mod 0,2. Så blev de præsenteret for den sidste opgave. Gør rede for psykoanalytikeren og samfundsforskeren Erik Eriksens tese om de grundlæggende udviklingsstadier gennem det individuelle homo sapiens eksistensperiode. Er der nogen, der kender svaret på det? Morten troede egentlig godt, han kendte svaret, men han havde ikke haft råd til at købe den bog, som de skulle bruge, hvor svaret stod i, og derfor kunne han ikke gøre
ikke, og så et eller andet med, nej. Christian, Ja. Selvstændighed kontra mistillid og jeg-integritet kontra forgivelse. ja, det var det første og det sidste stadie. Meget flot, Christian. Meget flot. Dette skuespil er et eksempel på, hvordan unge med akademiske forældre klarer sig bedre i uddannelsessystemet, end dem, hvis forældre ikke har det. Eksemplet er selvfølgelig karikeret og sat på spidsen, men faktum er, at der er en forskel på de to elevtyper, hvilket blandt andet ses i, at elever med akademiske forældre i gennemsnit får 1,6 karakterpoint mere ved folkeskolens afgangsprøve end dem uden. DGS mener, at ens baggrund skal have afgørende betydning for en skolegang, og derfor afholder vi 22. koncerter i Ridhuset i Aarhus mod ulighed i uddannelsessystemet.